Har du sværere ved at genvinde muskelstyrken, når du bliver ældre? Du er ikke den eneste. Og den overraskende sandhed er, at løsningen måske allerede sidder i dit køkken. Mens de fleste ældre ved, at motion og protein er vigtigt, er meget få klar over, at visse naturlige pulver dramatisk kan fremskynde muskelrestitution, lette betændelse og støtte styrke. Uden komplicerede diæter eller dyre kosttilskud efter de fyldte 60 år, accelererer muskeltabet mere, end de fleste forventer. Denne tilstand kaldes sarkopeni. Og det handler ikke kun om at føle sig svag. Det påvirker balance, bevægelse, energiniveauer og uafhængighed. I denne video vil vi introducere dig til 3 enkle, men kraftfulde naturlige pulvere, der hjælper tusindvis af ældre voksne med at genopbygge styrke hurtigere, mere effektivt og på måder, der er nemme at vedligeholde dagligt. Det ene, valleproteinpulver. Det hurtigste brændstof til muskelreparation. Lad os begynde med et af de mest pålidelige naturlige pulvere til at genoprette muskler. Valleprotein. Selvom det ofte er knyttet til atleter og bodybuildere, er det faktisk et stærkt værktøj for seniorer, især dem over 60, der ønsker at forblive stærke og aktive. Hvorfor er valleprotein så effektivt? Det er et af de hurtigst absorberende proteiner af højeste kvalitet, der findes. Den indeholder alle 9 essentielle aminosyrer, inklusiv lysin, som direkte aktiverer muskelreparation. Efterhånden som vi bliver ældre, bliver kroppen mindre effektiv til at genopbygge muskler selv efter let aktivitet. Det er derfor, små opgaver kan få dig til at føle dig mere øm eller træt end før. Valleprotein leverer en hurtig koncentreret dosis af de byggesten, din krop har brug for at reparere muskler. Timingen og kvaliteten af dit valleprotein betyder noget. Det bedste tidspunkt at tage det er lige efter fysisk aktivitet eller om morgenen. Du behøver ikke at gå i fitnesscenter. En tur rundt om blokken efterfulgt af en valleshake kan allerede hjælpe. Vælg et rent produkt. Valleproteinisolat eller græsfodret koncentrat uden kunstige sødestoffer eller tilsætningsstoffer. Kig efter omkring 20 gram protein per portion og bland det med vand, mandelmælk eller en smoothie med frugt og grønt. Valleprotein holder dig også mæt i længere tid, understøtter dit immunsystem og har vist sig at reducere aldersrelateret muskeltab, når det bruges konsekvent, især for dem, der kæmper for at få nok protein gennem måltider. Start med en halv portion og juster ud fra, hvordan din krop har det. Mange ældre nyder det blandet med banan, spinat eller rørt i havregryn. Bare husk at drikke nok vand, efterhånden som dit proteinindtag stiger. 2. Collagenpeptider. Styrker det, der holder dig sammen. Næste op er collagenpeptider. En blid, men kraftfuld allieret i at genopbygge styrke og modstandskraft, især for seniorer. De fleste mennesker tænker på collagen som noget for hud eller led. Men i virkeligheden spiller det en afgørende rolle i at understøtte strukturen af dine muskler, sener og ledbånd. Og som vi bliver ældre, falder vores naturlige collagenniveauer, hvilket fører til stivere led, langsommere restitution og sværere støtte til bevægelse. Collagenpeptider er en let fordøjelig form for collagen. De forsyner din krop med vigtige aminosyrer som glycin, prolin og hydroxyprolin. Vigtigt til reparation af bindevæv og understøttelse af muskelgendannelse efter gang, udstrækning eller fysioterapi. Her er nøglen. Collagen hjælper ikke kun dine muskler. Det forstærker netværket omkring dine muskler, hjælper med at reducere belastningen og forbedre balancen. Det er det, der gør det så nyttigt for seniorer, der oplever vedvarende ømhed, begrænset mobilitet eller stivhed, der ikke vil forsvinde. Collagenpeptider opløses let i kaffe, te, smoothies eller suppe. Ingen stærk smag, ingen teksturproblemer. Bare et scoop om dagen kan gøre en forskel. De fleste eksperter anbefaler 10-20 gram dagligt afhængigt af din kropsstørrelse og aktivitetsniveau. Nogle ældre rapporterer om bedre ledkomfort efter blot et par uger, hvilket gør det lettere at forblive aktiv. Og når du først kan bevæge dig mere frit, bliver det lettere at bevare styrken gennem regelmæssig aktivitet som gåture eller let havearbejde. Der er en anden bonus. Collagen understøtter også knoglesundhed. Stærke knogler giver grundlaget for stærke muskler. Forskning har vist, at collagen kan hjælpe med at forbedre knogletætheden og reducere risikoen for brud hos ældre voksne. For de bedste resultater skal du kigge efter græsfodrede eller vildtvoksende collagenpeptider. Og hvis det er muligt, så vælg en version med tilsat C-vitamin, som hjælper din krop med at optage collagen mere effektivt. 3. Spirulina-pulver.
Et grønt boost til energi, muskler og cirkulation. Lad os nu tale om spirulina-pulver. En dyb grøn plantebaseret superfood, der stille og roligt er ved at blive en favorit blandt seniorer for sin evne til at støtte muskelreparation, bekæmpe træthed og forbedre blodgennemstrømningen. Spirulina er faktisk en type blågrøn alge, og selvom den måske ikke ser imponerende ud, er den spækket med næringsstoffer, som din krop har brug for, især når du bliver ældre. Det indeholder alle 9 essentielle aminosyrer, hvilket gør det til et komplet protein. Noget, der ikke er almindeligt i plantebaserede kilder. For ældre voksne er spirulina især værdifuld. Mange ældre kæmper med fordøjelsen eller appetit, og dette pulver tilbyder en blid, næringstæt måde at supplere måltider på. Den er også rig på jern, som understøtter ilttilførsel til musklerne, hvilket er afgørende for energi og udholdenhed. Lavt jernindhold kan føre til træthed, åndenød og svage ben. Spirulina hjælper kroppen med at producere sunde røde blodlegemer, hvilket giver dine muskler den ilt, de skal bruge for at yde bedre under bevægelse eller restitution. Det stopper ikke der. Spirulina giver også magnesium, kalium, B-vitaminer og antioxidanter som ficoianin, som hjælper med at reducere inflammation, understøtte immunforsvaret og beskytte mod oxidativ stress. Alt sammen ting, der kan bremse restitutionen eller forværre muskelsmerter. En anden fordel: spirulina øger naturligt nitrogenoxid i kroppen, hvilket hjælper med at åbne dine blodkar og forbedre cirkulationen. Fantastisk til dem, der kæmper med kolde fødder, trætte ben eller natlige kramper. Hvordan bruger man det? Spirulina-pulver kan blandes i en smoothie, juice eller vand. Hvis smagen er for kraftig, så prøv at kombinere den med citrusfrugter eller ingefær. Start med en halv teskefuld om dagen og opbyg langsomt. Vælg altid organisk tredjepartstestet spirulina for at undgå urenheder. Bare et lille scoop hver dag kan gøre en stor forskel i, hvor energisk, mobil og stabil du føler dig. Sidste tanker, små valg, store resultater. Efterhånden som vi bliver ældre, bliver det mere end blot at forblive aktiv at bevare muskelstyrken. Det bliver grundlaget for at leve med uafhængighed, tillid og frihed. Svage muskler gør ikke bare hverdagens opgaver sværere. De øger risikoen for fald, skader og det gradvise tab af uafhængighed, som ingen ønsker at se i øjnene. Selvom bevægelse er vigtig, er de næringsstoffer, vi giver vores krop, lige så vigtige. Det er derfor, de 3 naturlige pulver, vi har udforsket, valleprotein, kollagenpeptider og spirulina, kan være stærke allierede. Hver af dem støtter din krop på en unik måde. Sammen hjælper de med at reparere muskler, støtte leddene og forbedre cirkulationen. De 3 styrkesøjler, når vi bliver ældre. Det, der er opmuntrende, er, at disse pulver er nemme at bruge. En scoop i en smoothie, rørt i havregryn eller blandet med vand, bare et par minutter om dagen kan begynde at ændre, hvordan din krop føles og fungerer. Vigtigst af alt, husk dette. Konsistens slår intensitet. Du behøver ikke at revidere dit liv fra den ene dag til den anden. Bare en lille ændring, der udføres dagligt, kan give langsigtet styrke og energi. Så hvis dine ben føles lidt tungere end de plejede, hvis du er træt af at vågne op eller føle dig drænet efter simple opgaver, kan disse naturlige pudre hjælpe dig med at føle dig som dig selv igen. Forbliv stabil, forbliv næret og fortsæt med at vælge de små vaner, der bygger en stærkere fremtid. En dag klokken